Hej, mit navn er Lasse. Jeg kommer fra forlaget Vektor, og vi skulle tale lidt om faget matematik, eller Vektors materialer til faget matematik. Og det er alle sammen enten supplerende engangsmaterialer af 25 kroner stykket. Alternativt så er det forskellige typer af spil. Vi har vores egne spil, som er dem, der ligger hernede. Og så har vi en forhandling af spil- og læringsmaterialer fra Vestermann, som ligger hernede. Grundlæggende kan vi dele vores materialer op i tre forskellige kategorier. Den første, det er materialer med progression i, og det kunne for eksempel være det her sjov med matematik, som starter med tallene fra 1 til 20, og så fra tallene fra 20 til 100, og så arbejder den så stille og roligt op igennem klassetrinene, og jeg vil så sige, at jeg har ikke taget 6A og 6B med, fordi de simpelthen ikke kom fra trykkeriet. 6A er på vej lige i øjeblikket, 6B har vi liggende derhjemme, men 6A er på vej på lastbilen ind på vores lager. Efter materialet med progression, så har vi her rødmaterialer, som er materialer, som tager et mindre område ud. Det kunne være materialet matematik, fodboldmatematik eller det vildeste dyr af matematikken, som er et temamateriale. Og så har vi her de her forskellige typer af spil. Materialerne er alle sammen skabt af lærere til deres elever. Og det vil altså sige, at vi har en der afsættet er, at der har været en lærer, som har stået inde i zonen for nærmeste læring, og det ikke kunne finde noget materiale, som lige passede ind i sammenhængen, men så har det skabt noget selv. Og det er dem, som vi efterhånden på forskellige vis er begyndt at samarbejde med. Det vi gør os umage med, det er eksempelvis, at materialerne skal være ordentligt enkle bygget op. Der skal ikke være alt for meget fastelavnsris. Vi skal have et godt overskueligt layout. Og i virkeligheden, så kan man sige, øvelsen for vores vedkommende, nu er det jo også lidt lettere at lave med det her, kan man sige, for det her er vi jo 0. første klasse. Men man kan sige, det som det handler om, det er jo, at i virkeligheden er det materiale, som kommer fra lærerne, og som lærerne har skabt, at vi skal sørge for, at vi ikke får ødelagt det med at gøre det alt for kompliceret og alt for smart sat op. Fordi så taber man simpelthen den enkelhed, som det er kommet med. Og meningen er jo, at man skal kunne tage materialet, og så skal man umiddelbart kunne slå op og se, om det kan anvendes i den sammenhæng, som man ønsker, det skal anvendes i. Og så skal man vide, at det er jo lærer, som har skabt det med afsæt i læringsmålet på området. Ser man på vores spil, vores egne kortspil, så har vi her nogle enkle vendespil til de helt små, tæl og tal. Hel og halv, som handler om formforståelse. Møntmester, som jo er et vendespil med penge. Her er der lidt mere strategi i det. Tocifrede tal, som man laver vendespil med. Her har vi find og fang facit, hvor eleverne de skal tjekke hinandens regnestykker. Så har vi den store talkrig, hvor man jo med trispil dyster på fire regnearter. Så har vi monstermester, som er et spil, som er en form for en bilkortspil, bare med tal og former. Og så har vi hapstjæl regnestykker, hvor man skal dyste om først at komme til det rigtige regnestykke, hvorefter, og med det man kan gøre, det er, at man kan stjæle tal af hinanden. Så har vi her nogle brøk vendespil med diagrammer og procent. Herover der har vi Talmatch, som er et spil, som handler om, at man kan, ligesom i Uno, i det her, det er lidt Uno-inspireret spil, kan vi kalde det sådan, bortset fra, at her, der er det altså, enten så kan man lægge 25%, den kan man lægge oven på en fjerdedel, så kan man lægge den oven på 0,25 eller en fjerdedel udfyldt lavkage. Og her har vi et spil, som der hedder Monkey Match, som handler om at automatisere afkodningen af enkle ligninger med afsæt i spillet Sorte Pære. Og det her tidsrummet, det handler om klokken. Herover der har vi Thinkling Puzzle. Der er tre spil i hver kasse. Den her, den handler om regnearter. Den her, den handler igen lidt ligesom Talmatch. Så handler den her, den handler om overgangen eller sammenhængen mellem procent og decimaltal og brøker. Så man kan se, med det her spil, der har vi brøker og decimaltal. Man skal skubbe dem sammen. 0,25 skal over for 12,5%. 25% her, den skal jo over for 0,25. Og når man har skubbet alle brikkerne sammen, jamen så vender man simpelthen brikkerne. Og så kan man se, at hvis man har gjort det rigtigt, jamen så danner de simpelthen et billede. Ja, det vil jeg ikke trætte med.
Men det er sådan, det fungerer. Så der er det, så binder der er det billede til sidst. Og det vi har her, det er spillene fra Westermann i Tyskland. Det er dem, som har laver Schubitrix, og de laver også de her kuglerammer, som vi ser hernede. Schubitrix er jo et spil, hvor man skubber lidt ligesom domino. Det er bare med tresidede brikker i stedet for. Dem har vi i tallene fra addition i metallene op til 20, addition subtraktion i et spil, og så ren subtraktion. Det samme har vi også her med 100 i stedet for. Og desuden så har vi to spil, som også handler om brygger, men med den samme overordnede domino-idé. Altså vi har her spilbrikker, hvor vi skal sætte sammen. 9 plus 8, 17 skubber vi sammen med den her. Skal vi sige, 6 plus 4, det giver 10, den var der. Skal vi 9 plus 3, det må give en grøn 12, og den finder vi her. Og allerede er vi i gang med at lave en form. Herover der har vi spillet Plumingo, som er et form for et bankospil, hvor man bare regner med små regnestykker og 10 venner. Man slår med en terning, en 5'er, og så trækker man et tilfældigt kort. Det kunne så være den her 4, det giver så en 9'er, og har man en 9'er på sin plade, så lægger man den her. Sådan der. Og den, der har pladen fuld, først har vundet, slår man en krone i stedet for, så er det 10'er, man skal lægge på. Herover det er enkle kuglerammer til visualisering af regnestykker. 5, 5, 5 og 5. Og vi har her altså 6, og så har vi jo så, i det her tilfælde har vi jo 10, og så har vi jo så trukket 4 fra, kan man se. Og så har vi 6 tilbage. Det samme kunne vi gøre her. Der har vi jo 5, 10, 15, 16, 17. Trækker vi 3 fra, så kan vi se 5, 10, 15. Og så har vi så 4 tilbage, 14. Det herovre, det er et spørgsmål om, at den her kugleram kan multiplicere. Altså 4 gange 4, det giver 16. Og hvis vi undersøger hele tabellen, så har vi jo så hele tabellen her. Sådan er det. Det var en ganske kort præsentation af faget matematik, eller vores vektors matematikmateriale. Primært supplerende indgangsmateriale til 25 kroner stykket. Spillet til en 50'er. Supertrix, det er lidt dyrere, men det er jo fordi, vi skal købe det i Tyskland. Hvis I er interesseret i, at vi kommer forbi og laver en præsentation som den her face-to-face, altså at jeg kommer over til skolen, jeg over til jeres skole, og så laver det samme, altså vi lægger materialerne op, og det vil jeg så gøre til alle vores fag, altså matematik, dansk, og tysk og engelsk og ADL, så man kan se mig på dem i hænderne. Jeg vil fortælle om spillene og vise, hvordan spillene de bruges, i sådan en afslappet, lad os drikke en kop kaffe, atmosfære, og så prøv at se på, hvad der er for nogle materialer her med. Hvis I er interesseret i at se det, så vil jeg gerne forære jer denne her æske, som tak fordi at jeg for jeres gæstfrihed, og den indeholder simpelthen et hæfte af hvert af materialerne. Et hæfte, som vi er værd, som vi har udgivet siden 2016, og det er igen for alle fagene, altså matematik, dansk, tysk, engelsk og ADL. Og den får I ganske gratis, sådan at hvis det I ikke når at se på dagen, jamen der, så kan I slå kasse op i kassen efterfølgende. Det var så vendt det hele. Rigtig god fornøjelse, og tak for nu.